Okej, okay, prova. Vi startar med att komma med kalium, här marginal i. Så fick jag lilla. Og det er meget lidt. Det er fint. Ja. Så tilsætter jeg natriumhydroxid for at gøre det basisk. Så tilsætter jeg en lille sæt natriumhydrogensulfid for at gøre det grønt. Ja. Nu tilsætter jeg saltsyre for at gøre væsken brun rødlig. Det kommer for hurtigt ud. Ja, smule mere. Ja, nu bliver det i hvert fald rødlig. Nu bliver det meget rødt. Brun rødligt. Brun mest. Så vil jeg tilsætte noget mere natriumhydrogensulfid og noget mere saltsyre. Ja, for at gøre væsken helt klar. En sol med. Vi var lige her svejset her. Ja. Ja.